You barely know me. Oh, I know you well. I know you're no good. And I know that 'cause neither am I. Velkommen i kassen med David Bjerre. Så har vi fat i film noir dramaet Nightmare Alley fra 2021. Please concentrate on this object I have in my hand, Professor. What can you tell me? Wristwatch. Leather band. Brass, not gold. Old, worn down. Oh, but it's full of meaning. Oh, it wasn't yours originally, was it? You took it, or you stole it, didn't you? Oh, I see an older man. Oh, the boy hates him. Oh, the boy would love to be loved, but he hates that man. He... Oh. Death. Death and the wish of death. He loved that watch. That was his pride, my father. Who was it now? Efter den nu berømte Sex med en fisk-filmen, så vender Guillermo del Toro sig mod en mørkere historie. Tag ikke fejl, der var naturligvis noget mørke i Shape of Water, men det var også en let og drømmende og eventyragtig film, og det er Nightmare Alley ikke. Det er en mørk historie. Den startede som en roman af William Lindsay Gresham i 1946, så blev den her roman filmatiseret i 1947 i film noir-filmen med Tyrone Power i hovedrollen, der havde samme titel, Nightmare Alley. Og det eneste problem med den ellers fremragende film er, at ja, well, den er lavet i 1947 under studiesystemet, og den kunne simpelthen ikke give de mørke aspekter af den oprindelige historie fuld gas. Det kunne man bare ikke tillade sig dengang. Og det bringer os jo så up to date med Guillermo del Toros 2021 udgave af historien. Og den blev markedsført korrekt nok. Det er en ny filmatisering af bogen. Det er ikke et remake af 1947-filmen. Man går tilbage til kilden, om jeg så må sige. Og denne her films formål er jo så i princippet at levere den rigtige, mørke og modbydelige filmversion af historien, som 1947-filmen ikke kunne klare. Og så er spørgsmålet, kan denne moderne udgave af Nightmare Alley så levere den vare? Jamen, det spørgsmål lader vi lige hænge et øjeblik i luften. Lad os takle historien først, kigge nærmere på den. Vi er i starten af 1940'erne, når Nightmare Alley begynder. Det første, vi ser, er vores hovedperson, Stanton Carlyle. Og det, han gør i den her startscene, det er simpelthen, at han placerer et indhyldet lig i et hul i gulvet på et faldefærdigt hus. Så tænder han ild til hele huset, og så sætter han kurs mod horisonten, mens det brænder i baggrunden. Og så er han åbenbart klar til at starte på en frisk. Det er sådan, den her historie begynder. Og Stan, han springer simpelthen på en bus, og så tager han den hele vejen til endestationen i en smuk, simpel metafor for, hvad den her film har i tankerne. Og da Stan han så springer af den her bus, så havner han i en by, hvor et sådan omrejsende cirkus eller sådan omrejsende forlystelsespark har slået sig ned for en stund i hvert fald. Altså nogle gange kalder man det sådan et karneval, andre gange kalder man det et sideshow. Omrejsende cirkus eller omrejsende forlystelsespark, det er sådan lidt, hvad vi kalder det på dansk. Så det den terminologi bliver vi i.
Og det er jo så det slags setup, der har sådan, altså der, man kan se sådan forskellige attraktioner, der er verdens stærkeste mand, der er spåkoner og bla bla bla, altid haløjser, så er der sådan mere eller mindre, mest mindre autentiske vandskabninger, som man så kan komme og se. Det er ideen med sådan et omrejsende cirkus der. Og Stan, han får job hos de her folk, og han falder relativt hurtigt til her. Han har ikke noget problem med at arbejde hårdt, så det er jo en god ting. Og så synes han at være opsat på at lære fra de her carny-folk, som man kalder, altså det er carnival, som man kalder dem, carny-folk. De deler sådan set gavmildt ud af deres viden, og stille og roligt, så bliver Stan en vigtig del af den her trup, af den her omrejsende trup. Og undervejs så kommer han i lære hos spåkonen Sina og hendes alkoholiserede mand Pete. Og han lærer alle de tricks, der skal sådan til for at få et godt tankelæser-fubnummer til at virke. For det er deres, del af showet, Sina og hendes mand. Og Stan, han begynder at udvikle sine egne idéer, og det viser sig, at han har talent for det her, og de her fubnumre, og de her tankelæsertricks, alt det der, det er han god til, så det, han udvikler så meget sine egne idéer i den retning. Undervejs så bliver Stan også forelsket i den smukke, naive Molly, som er showets elektriske pige. Hun får sådan stød med at se meget dramatisk ud. Det er selvfølgelig helt safe, eller mere eller mindre safe, men hun er den der pige, der får stød i showet, og meget, meget fornemt. Og hun er super sød selvfølgelig, og de bliver forelsket, og det er alt sammen meget fint, men det er ikke rigtig helt nok. Stan, han vil have mere. Og han ender med at forlade det her omrejsende cirkus og sætte kurs mod Chicago sammen med Molly. Og her får de to så etableret et ret imponerende stort tankelaser-show, sådan et kæmpe sådan showroom, og her kan Stan så tryllebinde byens velhavende folk med sine gennemførte fupnumre og få dem til at tro på hvad som helst, og det har de stor succes med, men det er stadig ikke helt nok. Stan vil have mere. Og en dag så ser Stan altså muligheden for et mere omfattende og et mere lukrativt fupnummer, da han møder en terapeut, Dr. Lilith Ritter. Og det her møde og det fupnummer, som de to sammen kaster sig ud i, det sender altså Stan ud på en smal, mørk, ensrettet vej, der vil ende med at føre ham direkte i favnen på hans egen skæbne. Det er historien i Nightmare Alley. Og filmen her er som sagt instrueret af Guillermo del Toro. Hans forrige film var Shape of Water, som jo var Oscar-vindende. Før det lavede han Crimson Peak, som vi har anmeldt her i kassen, som måske ikke var helt heldig altid. Før det lavede han den forfærdelige Pacific Rim. Og så har han jo selvfølgelig også lavet Hellboy og Blade 2 og Pans Labyrinth og Mimic og sådan noget i tidens morgen. Så vi kender ham jo udmærket. Han er jo en af vores favoritter et eller andet sted, og så kan vi godt lide ham. Guillermo del Toro virker bare som flink dude. En god filmnørd. Så det er det. I hovedrollen som Stanton Carlyle, der har vi Bradley Cooper, som vi rent faktisk har haft i kassen et par gange. Han var med i American Sniper, som vi snakkede om, og han var med i War Dogs. Han havde jo stor succes med at skrive, instruere, og synge og spille og alt muligt andet i A Star Is Born, remaket fra 2018. Og ja, så har han jo også fast job med at lægge stemme til Rocket i Guardians of the Galaxy-filmen, og det er jo fint nok. Så en god lille Marvel paycheck der kommer med jævne mellemrum. Så det er fint nok. Som den her psykolog eller terapeut, vi møder undervejs, så har Dr. Lilith Ritter, der har vi Cate Blanchett. Og hende har vi jo faktisk også haft i kassen et par gange i forbindelse med Don't Look Up og Ocean's 8, Truth og Carol var hun med i. Som Sina, der er jo altså den her spåkone, som Stan kommer i lære hos, der har vi Toni Collette, som vi også har haft i kassen et par gange i Stowaway, hvor hun var forfærdelig, og Hereditary, hvor hun også var forfærdelig, og så var hun heldigvis en del bedre i Please Stand By, som vi også har snakket om. Sådan er det. Så dukker der et par andre karakterer op i møder undervejs. Lederen af det her omrejsende cirkus, Clem, han bliver spillet af William Dafoe, som
Har vi haft ham i kassen? Jo, ham har vi haft i kassen i forbindelse med John Wick. Og han er jo også aktuel med The French Dispatch, og var Oscar aktuel sådan i The Lighthouse for nogle år siden. Og ja, han er jo stadigvæk en af vores favoritter. En anden favorit er Richard Jenkins, som spiller en af de millionærer, der sådan, eller rige folk i hvert fald, der skal svindles undervejs. Ezra hedder han, og karakteren. Og han var selvfølgelig også med i Shape of Water, Richard Jenkins. Vi har jo set ham i alt fra Jack Reacher til The Core. han er jo altid solid, fantastisk. Som den unge, søde, elektriske pige Molly, der har vi Rooney Mara, som vi også har haft i kassen et par gange. Hun var med i Una fra 2016, som var fremragende, og hun var også med i Carol sammen med Cate Blanchett. Den var jo også fremragende. Så dukker Ron Perlman naturligvis op som den stærke mand i cirkuset der, eller det omrejsende cirkus der, Bruno. Ham har vi også haft i kassen for nylig i forbindelse med Don't Look Up, hvor han havde en lille rolle i, og Monster Hunter var han åbenbart også med i, men det har jeg sådan slettet fra min hukommelse. Og så var han jo også Hellboy, alt muligt andet. Vi kender ham jo godt. Vi kender Ron Perlman, og vi elsker Ron Perlman. Og derudover så dukker der en masse skuespillere op i mindre roller. Mary Steenburgen er med, David Strathairn er med, Holt McCallany er med, Clifton Collins Jr., Tim Blake Nelson og alle mulige andre folk. Så der er en masse solide skuespillere, som Guillermo del Toro har lukket med til den her film. Så det er jo godt for ham, og godt for os naturligvis. Alright, fair nok, det var rollelisten her i filmen, sådan mere eller mindre. Lad os kaste os over selve anmeldelsen. Think out things that most people want. Hit them where they live. Health, wealth, love. Find out what they're afraid of and sell it back to them. As long as you don't oversell it. You want to know how I knew about the gun? I removed the blindfold, both for dramatic effect and to get a rise out of the audience, but also to see the way you held your clutch. Elbow bent forward, clutch was heavy. And you lifted it with your left. No wedding ring, no tan mark, unmarried. So you like to go out at night. You were DeCopa, so you got the bees. But I assume you like to go to lower places too, don't you? If I want mud on my skirt, I can find it. Well, you live alone. No man in the house. Gotta have a gun at home, but you assume yourself to be a lady, so not a big pipe, something small, portable, 22, 25, 4, 6 shot maybe, and since you like pretty things, nickel-plated ivory handle. Jeg må indrømme, at 1947-udgaven af Nightmare Alley, den har altså stået på min hylde længe. I flere formater, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er ikke så godt. Jeg har altid hørt, at den var god sådan set, men hver gang jeg var sådan i humør til at se en film noir, så var det ligesom de rigtige film noir, der trak mere i mig, fordi det er jo normal historie om gangster og politifolk, og de udspiller sig, de her klassiske film noir udspiller sig på storbyens mørke, regnvåde gader og sådan noget der. Det er alt sammen fantastisk, og den her Nightmare Alley var jo lidt en anden type film noir, fordi det er historien om fupmager og spåkoner og sådan noget. Jeg mener, det tændte mig ikke helt. Og miljøet, som den film foregår i, er jo så ikke, eller den historie foregår i, det er jo så ikke storbyen, det er det her omrejsende cirkus, og det var bare sådan lidt, det lyder lidt åndssvagt. Men for nylig så fik jeg mig endelig taget sammen til at se den oprindelige Nightmare Alley fra 1947, naturligvis som del af forberedelserne til den her moderne udgave. Og for det første, den her 1947 udgave, den er ganske fremragende. Jeg skulle bare have taget mig sammen og set den noget før. Det er en fascinerende og medrivende film fra start til slut. Den fungerer 100%. Men samtidig så er det jo så dermed heller ikke en film, der umiddelbart sådan trænger til et remake. Altså, den fungerer faktisk fint nok. Det er ikke sådan, hvor man siger, at den er simpelthen så gammel nu trænger til en update. Og grundet, at filmen foregår sådan samme tidsperiode, den her nye udgave foregår i 40'erne, og det gør den gamle udgave også, så er det jo ikke, fordi det er sådan den type update. Så egentlig synes jeg ikke, der var nogen grund til at lave et remake. Men så alligevel, hvis man skulle lave en moderne, opdateret version af historien, af Nightmare Alley-historien, så kunne man jo gøre det, og så få de ting med, som jeg tidligere nævnte, der ikke kom med i 1947-udgaven. Det kunne være en grund til at lave filmen.
Og hvis man så skulle have de ting rigtigt med, jamen, så virkede Guillermo del Toro rent faktisk som en oplagt instruktør, der kunne takle den opgave. Fordi vi snakker altså, vi snakker om i forvejen det om, at det er en historie, der er fuld af freaks og spøjse karakterer. Det elsker Guillermo del Toro, og det er en film, der omfavner det her med mørket og skæbnen og bla bla bla. Det er han også til. Det er altså meget fint. Så ja, da jeg endelig fik set 1947-udgaven og så, hvad den kunne og hvad den ikke kunne eller ikke måtte, så ja, så må jeg indrømme, så giver det 100% mening, at Guillermo del Toro skulle stå for en ny fortolkning af den historie og få de ting med. Det giver 100% mening. Det synes jeg ikke, det gjorde før jeg så filmen, men nu giver det mening. Jeg forstår det godt. Og jeg må også indrømme, at allerede når den her film starter, så fanger Guillermo del Toro min opmærksomhed øjeblikkeligt. Altså det er allerede fra start. Første scene. Vi har den her mørke start, hvor Stan, han gemmer det her lige i gulvet og tænder ild til huset og sådan noget. Det er super fedt. Og derefter så bliver vi altså introduceret til det her omrejsende cirkus, og Stan, han siger ikke noget. Han har ingen replikker. Det er super sjovt. Vi møder de her folk i det her cirkus, og han bliver hyret til jobbet, og de lokker ham til at blive, eller overtaler ham til at blive på og rejse videre med dem, og alt sammen, uden han siger en eneste replik, uden han siger et ord. Der går 10 minutter, før Bradley Cooper har sin første replik, eller sådan, og det er en vild spøjs start, fordi det giver os en god chance for at studere den her karakter, uden at vi skal tage stilling til det, han siger. Vi kan bare betragte ham, og vi vil prøve at gennemskue, hvem denne her åbenlyst dystre mand egentlig er. Plus, det er en vidunderlig introduktion til miljøet. Vi har den her karakter, der bare bliver guidet igennem det her miljø, vi behøver ikke tage stilling til igen, hvad han siger. Vi kan bare se, hvad det er, han oplever, og altså de her startscener, hvor han ikke har nogen replikker, leder så videre i, han begynder at snakke heldigvis. Og på den måde, så bliver vi simpelthen, ser vi, hvordan den her karakter langsomt bliver introduceret til hvad der foregår i det her omrejsende cirkus. Han lærer at snyde folk, han lærer, hvordan folk, man får folk til at snyde sig selv, sådan må vi hellere sige det. Og det er super fedt, og han lærer, hvordan det her tankelæsertrik fungerer, hvordan laver man en cold reading, som det hedder, og gennemskuer folk. Alle de her ting og sådan noget. Og vi ser de forskellige dele af hele den her operation, det her omrejsende cirkus. Vi ser de forskellige attraktioner, og vi ser de forskellige karnevalfolk, der arbejder der. Alt det her løjse, det bliver etableret, og det bliver præsenteret på sådan en fed måde. Det er hele den her introduktion ind i miljøet, og den her hovedkarakter, det fungerer virkelig godt. Og da jeg så den her film, så kunne jeg ikke lade være med at tænke på 2003 tv-serien Carnival fra HBO. Det var en af de tidlige HBO-serier i tidens morgen, der i 2003. HBO startede med at lave deres egen serie dengang. Der var der sådan noget med Oz og The Sopranos og Six Feet Under, The Wire. Og så var Carnival en af dem, men det gik altså kun 2 år, så det var ikke sådan en ikonisk serie på samme måde. Men det var super fedt, og den foregik i det her omrejsende cirkusagtige miljø. Og det havde Nick Stahl i hovedrollen, og så havde den Michael J. Anderson, som er den baglændstalende dværg i Twin Peaks. Og den serie gav os også et godt indblik i, hvordan det her liv fungerer on the road med det her omrejsende show, som de her folk kører. Det var vildt fedt. Og den første time af denne her film tilbringer vi i det miljø, det her hustler-miljø, fusker-miljø. Og det ud over, at filmen så er god til at tegne det her miljø, og god til at tegne det her portræt af Stan, der, som vi forsøger at gennemskue og finde ud af, hvad fanden han er. Derudover så i den her del af filmen, den her første time af filmen, så kører den stille og roligt de forskellige temaer i stilling, sådan som den vil få brug for undervejs i historien. Men det foregår altså i et ret stille og roligt tempo, alt andet lige. Hvis vi lige tager fat i 1947-filmen igen, den spillede 1 time og 51 minutter. Og altså 111 minutter alt i alt. Og det var også en af de ting, der ligesom tændte mig af på den film, fordi en god film noir skal være de der 90 minutter, og jo kortere, jo bedre. Max 90 minutter, måske ovenkøbet 80, det er perfekt.
Men fidusen er, da jeg så igen endelig fik set Nightmare Alley fra 1947, så bruger den sin spilletid godt. Altså, det er ikke noget problem, at den er så lang, som den er relativt lang, alt lige. Specielt når vi kommer til 2021-udgaven, så bliver det jo relevant med hensyn til spilletiden, fordi 2021-udgaven af Nightmare Alley er 150 minutter lang. Den er næsten 40 minutter længere end 1947-udgaven. Og det er ikke et problem. Det betyder naturligvis, at den her film giver sig god tid, som jeg nævnte tidligere. Den bevæger sig afsted i et relativt stille og roligt tempo. Og indrømmet, det kan godt være lidt svært at gennemskue, hvor den egentlig er på vej hen i de indledende faser. Men man skal bare væbne sig med tålmodighed. Det skal nok blive tydeligt, hvor den er på vej hen. Og det her mørke, som jeg snakker om, som er i historien, det skal nok komme stille og roligt. Og filmen giver sig bare god tid til at udvikle historien på en solid måde. Og der er en god rytme i filmen, også selvom den spiller 2,5 timer. Og scenerne får ligesom tid til at ånde og udvikle sig på en lidt mere naturlig måde, end 1947-udgaven gjorde det på. Nogle gange så gamle film også virker sådan lidt forhastet på sådan en sjov måde. Men 1947-udgaven var i forvejen lang og gav sig god tid. Den her moderne udgave giver sig endnu bedre tid, og det fungerer virkelig godt for den. Og undervejs så leverer den her film nogle fantastiske scener. Altså de her scener, hvor Stan, han skal lave sit con, altså for eksempel det store shownummer i Chicago, der er jo den her scene, hvor han bliver konfronteret af en skeptiker midt, mens han laver det her show. Det er tryllebændende at se på, altså det er højdramatisk, og scenen, hvor han skal overbevise den her rige mand om, at han er et ægte medie, er fantastisk, altså. Og det sjove ved det hele er, jeg kendte jo historien på forhånd, og jeg sad stadigvæk helt ude på kanten af sofaen nogle af de her scener. Det fungerer virkelig godt. Stan, this book, it can be misused. Do you understand? It's why I stopped doing the act. I got shut-eye. When a man believes his own lies, starts believing that he has the power, he's got shut-eye. Because now he believes it's all true. And people get hurt. Good God-fearing people. And then you lie, you lie. And when the lies end, there it is. The face of God staring at you straight. No matter where you turn. No man can outrun God, Stan. Men der hvor Nightmare Alley bliver virkelig effektiv, det er når den tager fat i det her mørke. En ting er de sjove scener med cons og etablering af miljøet, det omrejsende cirkus og sådan noget, men altså når den tager fat i det her mørke, så er det jo, at film noir label, det film noir label, som er sat på filmen, det kommer i spil. De her fortabte karakterer, der bevæger sig mod deres egen destruktion, det er jo et fast inventar i film noir-genren, og det er jo den type, som Stan er. Bare for igen at referere til den første scene der, hvor han slipper afsted med et lig og brænder et hus af, altså det er jo ikke en god mand, altså det er jo ikke en solid samfundsstøtte vi har med at gøre det, det kan vi jo se fra start. Der er også en anden sjov detalje, synes jeg. Den her film, den udspiller sig i starten af 40'erne. På et tidspunkt, så vil USA jo træde ind i 2. verdenskrig. Og når det sker, så vil man jo sende alle sine unge, raske mænd afsted for at slås i krigen i Europa. Og det er altså meget fint. Så der lurer den her idé i filmen, i Nightmare Alley. Der lurer den her idé om, at de mænd, der så er tilbage i USA, når alle de unge, raske mænd er sendt afsted, det er jo så alle de ødelagte mænd. Det er dem, der ikke er raske og ikke er unge. Det er dem, der er tilbage i USA. Og det er jo blandt dem, at vi skal finde alle vores mandlige karakterer i den her film. Det synes jeg er meget sjovt. Det er ikke noget som filmen, som sådan skærer ud i pap. Og igen, en stor del af historien foregår før Pearl Harbor, så USA er ikke trådt ind i krigen endnu. Men jeg vil påstå, at den der tanke hænger i luften. For eksempel ser Stan på et tidspunkt en avisforside, der advarer om, at nu vil der komme krig.
krig. Men han er ikke bekymret, fordi han er ikke en af dem, der skal afsted. Og det er der ingen af vores folk, der er i den her film. Og det er sådan noget, det er sådan en sjov idé, der hænger i luften. De er alle sammen broken characters, de her. Altså, de er ødelagte mænd på en eller anden måde. Og kvinder er selvfølgelig også ødelagt, men de vil så ikke blive sendt i krig. Det er noget helt andet. Derudover så takler Nightmare Alley, apropos de mørke aspekter, derudover så takler den også noget som alkoholisme. Og åbenbart så var bogens forfatter, William Lindsay Gresham, han var dybt alkoholiseret, og muligvis også mens han skrev den her bog, hvis jeg forstod det rigtigt. Og sprutten lurer hele tiden i baggrunden i den her historie som sådan en skjult, uhåndgribelig skurk, der så pludselig træder ud af mørket og med meget hårde, håndgribelige konsekvenser til følge. Og det fungerer vildt godt. Det er også noget, der ligger som sådan en ryggrad igennem den her film. Og det er jo også det her med fusk og fupmager, det er jo også noget, der er centralt for historien. Og altså vores helt, og der skal vi virkelig bruge air quotes, han er jo muligvis en kronisk fupmager. Og det her omrejsende cirkus med alle deres stunts og deres numre og deres shows og sådan noget, altså det er jo et stort fupnummer fra start til slut, der bare handler om at få penge ud af uskyldige folk. Selv psykoanalyse er et stort fupnummer, ifølge filmen i hvert fald, nærmest på niveau med tankelæsninger og tarotkort og sådan noget. Det er jo simpelthen den verden, filmen præsenteres for. Det er alt sammen fup og fiduser. Hele lortet er fup og fiduser. Eller er det også det? Fordi nogle gange så synes det som om de her tricks, eller de her tankelæsninger, alle de her ting, de rammer overraskende tæt på sandheden. Plus, hvad sker der, når en fupmager bliver fuppet? Er det så retfærdighed? er det fordi skæbnen er retfærdig pludselig, eller er det en understregning af, at hele verden bare er fortabt og korrupt, og alt er fup og fidus? Så altså, når jeg snakker om, at mørket er til stede i den her film, og mørket sniger sig ind i historien, så er det de her temaer, jeg lige har nævnt her, der sådan bulrer i baggrunden og nogle gange dukker op til overfladen. Og det er de her idéer med alkoholismen og broken characters og fup og fiduser. Det er alle de her ting, der sådan cirkler rundt om det, der er kernen i Nightmare Alley. Og hvad er så kernen? Jamen, kernen er det, vi når til i slutningen af historien. Den sidste scene i filmen. Ingen spoilers her, bare roligt. Når vi når den scene, så falder alt i hak. Og så er det hele bare, så er man har det her smukke billede malet foran sig af filmen. Og det gør jo så det hele meget mere deprimerende, fordi det var lige præcis den slutning, 1947-udgaven ikke kunne få ordentligt med. Og det var, altså hvis bare den kunne have fået det med, så havde man kunne tilgive nogle af de andre ting, den ikke nødvendigvis kunne få med i den 47 udgave. Men det er virkelig, virkelig synd, at den ikke får trumfen med til sidst. Og det, altså, det gør den her film. Det kunne man ikke dengang, det kunne man nu. Det gør 2021 udgaven af filmen. Denne her slutning, den her punchline, der kommer i sidste frame af filmen, det er simpelthen et knusende moment, der overhovedet ikke er til at ryste af sig. Og det er virkelig noget, som hænger med en. Og igen, det bliver det sidste penselstrøg i det her smukke maleri, som filmen maler. Jamen, det er fantastisk. Og nu, når jeg så har kaldt filmen et smukt maleri, så lad os da lige snakke et øjeblik om fotograferingen, før vi slutter. Som de fleste nok er bevidste om, så er det jo danske Dan Lausen, der har fotograferet den her film, og det er hans fjerde samarbejde med Guillermo del Toro. Det startede tilbage i 1997, hvor de lavede Mimic sammen, en film, som jeg i øvrigt stadig elsker overalt på jorden, og den er også virkelig lækkert fotograferet, men det er alt, hvad Dan Lausen laver jo. Så samlede de pludselig tråden op nærmest 20 år senere ved at arbejde sammen igen på Crimson Peak i 2015, og så kom jo den Oscar-vindende Shape of Water fra 2017, hvor Dan Lausen rent faktisk fik sin første fuldt fortjente Oscar-nominering. Det var også en flot film, det var det absolut. Og så havner vi altså nu på Nightmare Alley. Det er ligesom kulminationen af deres samarbejde. Og denne her film er så sindssygt
sygt flot og stemningsfuld, at man tror, det er løgn. Selv hvis man har set traileren og sådan noget, og får en idé om, at filmen er flot. Altså, når man ser den her film udspille sig foran øjnene på sig på den her 2,5 time, så er det simpelthen utroligt at se. Normalt, når jeg sådan laver screenshots til de her film, jeg anmelder her i kassen, så lægger jeg sådan et eller andet sted mellem 20 og 30 screenshots på bloggen til under filmen, og det er altså meget fint, og jeg gør mig mit ypperste for at udvælge dem omhyggeligt, så det giver et godt indtryk af, hvad det er for en film, og jeg kunne nemt have det dobbelte eller tredobbelte på den her film. Der er simpelthen så mange lækre, awesome skud i den her film. Hver frame er smuk i den her film nærmest. Og farvepaletten i Nightmare Alley er virkelig betagende. Der er de her varme, brune toner i det her omrejsende cirkus, sådan der, hvor vi har lyset fra olielamperne, og de der gammeldags LP'er, der sådan pryder de her forlystelser, man har. Og sådan noget. Det er altså meget fint, og der Når det er i morgen, og når det er dagslys, så har vi det her dovne, bløde sollys, der sådan ligesom forsøger at trænge igennem skydækket, og sådan giver den her Sony, sådan igen den her varme, brune stemning til alle scenerne. Det er fantastisk lækkert. Og så er det, der kommer de her grønne, kolde, blå farver, der trænger sig ind, enten i baggrunden her og der, eller når vi kommer til storbyen, så kommer de her løgnagtige grønne og blå farver sådan ind i farvepaletten og begynder at trænge ind gennem vinduerne via nattelyset og sådan noget, og det er simpelthen så lækkert at se på. Det er endnu bedre, end jeg troede, da jeg så traileren til den her film. Det er så lækkert lavet. Der er så mange fantastiske kompositioner i den her film. Der er så mange billeder, der bare er det her, altså guf med guf på, hvor man bare sidder og siger, fuck, det er lækkert lavet, det der. Altså, Nightmare Alley er et studie i fotografisk perfektionisme. Det er fantastisk. I optagende stund, der er årets Oscar-nomineringer et par dage væk. Og hvis ikke den her film scorer et hav af Oscar-nomineringer, så er der ingen retfærdighed til. Under alle omstændigheder, så skal den i hvert fald have fotografien og kostymerne, og specielt en nominering til fotograferingen. Det er et must. Det er simpelthen et must. Det skal den have. Den er fremragende skudt af Dan Lausen, den her film. Alt i alt på bundlinjen, der er Nightmare Alley anno 2021 en smuk og kraftfuld film. Jeg havde ikke helt tur håb på, at den ville virke så godt, som den rent faktisk gør. Det må jeg nok indrømme. Og jeg må også blankt erkende, jeg er meget mere til denne her stil, end jeg er til sådan noget som The Shape of Water. Den der, I'm sorry, lalleglade og eventyragtige stil, som den film kørte, den irriterede mig altså. Det gjorde den. Jeg tændte slet ikke på det. Det her, det er noget helt andet. Det er meget mere mørkt, og det er perfekt for mig. Nightmare Alley er meget mere my speed, for at sige det lige ud. Men det betyder selvfølgelig også, at denne her film, netop fordi den er så mørk, den vil have svært ved at charmere masserne på samme måde, som The Shape of Water gjorde. Det må man nok erkende. Men tag ikke fejl, det betyder altså ikke, at det her det ikke er en langt bedre film, for det er det. Det er en meget bedre film. Det er et mesterværk. I interviews, der har Guillermo del Toro åbenbart sagt, at han vil capture images that didn't have whimsy. Altså han vil lave smukke billeder, der ikke var underfundige eller finurlige og sådan noget. Og det er lige præcis det, han har gjort med den her film. Den går hardcore lige mod målet, og den er mørkt, og den omfavner virkelig det her mørke på en super fed måde. Og det bringer os jo så lidt tilbage til det oprindelige spørgsmål. Var der en god grund til at lave den her film igen? Ja, det vil jeg våge at påstå, der var. Det er lykkedes Guillermo del Toro at tilføje noget nyt til den her film. Men undervejs, da jeg så den her 2021 udgave af Nightmare Alley, så havde jeg hele tiden den gamle film, ekkoet af den gamle film i baghovedet. Men egentlig ikke på en negativ måde. Tværtimod faktisk. Indrømmet, der er et par nøglescener, der fungerer bedre i 1947-udgaven af filmen, som jeg ikke vil komme ind på. Det er sådan lidt spoileragtigt, så det vil jeg ikke nævne her. Men der er altså også adskillige steder, mange steder, hvor den her 2021-udgave er den bedste.
Det er en virkelig solid, moderne fortolkning af historien. Bare tag sådan noget som den seksuelle energi mellem Stan og psykologen Lilith. Det er altså, den er tyk i den her film, og der kommer sådan noget som 1947-udgaven af filmen altså til kort. Det kan den ikke lege med på. Det kunne man ikke dengang. Og så er der også, som nævnt, også slutningen, der virkelig sætter trumf på. Der virkelig, hvis der ikke allerede skulle være en god grund til at remake eller lave en ny filmfinansiering af den her historie, så gør slutningen der, i hvert fald understreger det. Den sætter virkelig trumf på. Det er fantastisk. Men fidusen er, alt andet lige, så synes jeg, der er plads til begge versioner af den her historie. Både 2021-udgaven og 1947-udgaven. Så se begge film. Altså se først den gamle film, og så den nye. Det synes jeg er den bedste måde at gøre det på. Hver især kan de her film noget. De er begge to fremragende, og jeg vil faktisk påstå, at sammen så gør de hinanden endnu bedre. Nightmare Alley kan ses på HBO Max, men kun hvis man har adgang til den amerikanske udgave, der kommer fysiske skiver af filmen til marts, og den kan naturligvis ses i de danske biografer i øjeblikket. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.